at skyde 49. I dag så skal vi lave en video, hvor jeg lillebror med, siger jeg lillebror. Okay, i dag skal jeg skyde med min pistol. Det er en AK-47. Og i dag er jeg klar. Jeg skyder om 3, 2, 1 nu. Og det var det første skud. Han dør for den er lille svin. Det var det andet skud. Og nu kan du høre, at det her skud det er meget svagt. Men det er sådan en bombe. Lidt. Min hus er allerede død. Jeg ødelagde en væg. Og der kom mit fjerde skud. Jeg håber det er meget dejligt. Jeg kan lide nogen, der er lyd. Og nu har jeg skudt ham lige for sidste gang. Jeg håber det var dejligt. Jeg har stadig 30 skud. Jeg laver måske bare 2. Jeg håber det var dejligt, gutter. Det var det sidste. Se, gutter. Og sig farvel, lillebror. Nej! Fucking syg, man.